Jeg står ved Lønsemade på Als. Og du fisker. Og jeg tror faktisk, det er en blankfisk det her. Jeg står faktisk ikke ret langt ude. Jeg kan ikke kaste langt, fordi vi er en pæn hård nordvestenvind. Så jeg står faktisk kun og fisker på langs af kysten. Maksimalt 10 meter ude. Men det er i hvert fald, jeg er da helt sikker på, at det her det er en pæn blank. Den er stærk. Ja, det kan jeg da se, det er. På en børstormeflue, jeg har fået i gave af min kone. Fin fisk. Ja. Nu er jeg så ikke noget net med, men må ikke, jeg kan gå den ind. Som jeg plejer at gøre. 50 cm blankfisk der på en julegave kalenderpakke flue. Kom så. Ind i bølgen her, op og ligge. Sådan. Hold da kæft, en flot fisk. Er du da helt syret? Ej, den er flot. Prøv lige at se der. Jo. Ej. Hvor er det lige koldt her, skal jeg. Ej. Sådan. Og her er fluen, der fiskes med. Den sidder også godt. Den kunne jeg have gået med længden her. Sådan er det. Dejligste fiskeri her på Als. Jeg kan da varmt anbefale. Her er den. Den fik jeg af min kone. I pakkegave 1. december. Den der børstormslue. Sådan ser den ud. Købt den i Outdoor i Sønderborg. Tak til dem. For at rådgive min kone i det. Ej, en flot fisk. Er det da syret, den er fin. Prøv lige at se. Det skal da love. Så har vi lige at lave det obligatoriske. Det er fint. Og den. Det er blank fisk, når det er bedst. Det er alt, når det er bedst. Jamen ja, sådan er det bare. Det er også en lille flydeskrimme. Jeg var ude helt land i går og fik kun tre små blanke. Så det var der ved at være i tiden. Yes. Sehr schöne Forelle von Aal. Lønsemade. Sehr schön. Ich kann es auf wärmste Arme empfehlen, meine kleine Insel Aal. Das ist einfach goldig. So sieht er aus. Müsste so ein 2, 3, 4, 50 cm sein. Noch mal schauen hier. Kann man den sehen? Denke ich mal. Also, over and out von Aals.